Jeg er god til at lave dem. Hold kæft, hvor skam, Babser. Min charmerende accent, den falder alle fire på. Ej, elektrisk for kort. Min charmerende accent. Kort. Den falder alle fire på. Kort. Altså, min pligt er ved at eksplodere nu. Fedt, mand. Spag. Nu er festen for alvor i gang for knaldperken. Nu skal jeg have noget ordentligt fjernsyn. Skam, jeg skal fandme tage trykket nu. Den er mega lækker. Jeg har aldrig set sådan en stor fisse i mit liv, altså. Jeg vil eksplodere. Jeg vil eksplodere. Nu skal jeg have noget ordentligt fjams. Nu er festen for alvor i gang for knaldperlen. This is back.